I den her video vil jeg vise, hvordan du kan skubbe figurer i det rigtige program. Det er altså ikke på en hjemmeside, vi arbejder nu, men i selve programmet GeoGebra. Først skal vi have tegnet en figur, som vi skal skubbe. Så jeg går op og vælger mit figurværktøj heroppe i toppen. Og så tegner jeg en trekant. Og det behøver ikke at være nogen bestemt trekant, bare den har tre hjørner og tre sider. Nu vil jeg gerne have skubbet min figur et eller andet sted hen. Men jeg synes faktisk, det er lidt irriterende, at der er de her akser på min tegneblok. Så dem vil jeg gerne have fjernet. Og heroppe, der kan man få sådan en lille menu frem ved at trykke på den her lille trekant. Og hvis jeg så trykker her, så forsvinder akserne. Det synes jeg er lidt rart. Når jeg skal skubbe en figur, så skal jeg ligesom lave et punkt, som jeg gerne vil have skubbet hen til. Og hvis vi nu lader som om, at det er det her C, som jeg gerne vil have skubbet for eksempel herhen, så følger resten af figuren med. Så jeg skal lige afsætte et punkt, der hvor jeg gerne vil have C'eren til at rykke hen. Nu har jeg afsat punktet, og jeg vil altså gerne have det her punkt til at rykke herop. For at få figuren til det, så skal jeg bruge et flytteværktøj, og det ligger heroppe. Og det er der ikke lige nu, så jeg skal trykke på den her lille trekant nede i hjørnet. I kan se, at den bliver rød. Så folder der sådan en menu ud. Og så skal jeg ned og have det her værktøj, der ligger lige her. Det hedder sådan noget mærkeligt noget. Parallel forskyd med vektor. Og det betyder i virkeligheden bare, at man skal skubbe ligesom den pil, man laver. Men det vælger jeg. Så trykker jeg på den figur, jeg gerne vil skubbe. Det skal jeg starte med. Så bliver den helt tyk, kan I se. Nu er stregene på den blevet tykke. Og så skal jeg trykke på det punkt, jeg gerne vil flytte fra, og der, hvor jeg gerne vil flytte punktet hen. Sådan der. Nu fik jeg rykket min figur herfra og herhen. Jeg flyttede egentlig bare punktet, og så flyttede resten af figuren med. Det er ret smart på den måde. Hvis jeg gerne vil flytte på samme måde en gang til, så jeg gerne vil flytte, ligesom den her pil peger en anden gang, så kan jeg faktisk gøre det en gang til, uden at jeg behøver at tegne en ny pil. Jeg går op og vælger mit skubbeværktøj igen. Og så trykker jeg på den figur, jeg gerne vil flytte. Og så bliver den tyk og bliver ved med at være tyk. Og i stedet for at tegne en ny pil, så viser jeg, at det er sådan her, den skal flytte. Sådan der, så flyttede den på samme måde en gang til. Og hvis man tæller, så kan man se 1, 2, 3, 4, 5 hen og 1, 2, 3 op. Og på samme måde her, 1, 2, 3, 4, 5 hen og 1, 2, 3 op. Og hvis jeg ændrer på det, så flytter begge figurerne med på samme tid. Nu skal du prøve at lave en figur i GeoGebra og skubbe den med skubbeværktøjet. God fornøjelse.